det var et chok for mine medarbejdere, den dag jeg kom og valgte at placere mit bord midt i blandt dem. I forhold til en kinesisk ledelsesstil er det klart anderledes. Especially in a Chinese company, if you criticize your boss, maybe you'll get fired. Når jeg sagde godmorgen til folk, jamen så kiggede de ned i gulvet. There is no doubt that Danish companies in China encounter a completely different working culture. This is the story of how 3 Danish companies are introducing Danish company culture at their Chinese companies, of what happens when Danish values regarding management, handling stress, and job satisfaction are transferred to Chinese reality. It's also the story of the paradox that a good working environment may be more important for the company than for its employees. Vi har set eksempler på, at medarbejdere har skiftet til anden virksomhed, som med et meget, meget ringere arbejdsmiljø får en ekstra udbetaling på måske 100 RMB om måneden. We're in Beijing, a modern Asian metropolis and an apt picture of China today, full of contrasts and prestige projects with a government that wants to show the world that China is a new economic superpower. China is changing rapidly and production is becoming more knowledge-intensive and innovative. While developments may be brought about by underpaid workers doing dangerous jobs, a modern China is also emerging with a steadily growing well-educated middle class that courts Western values and patterns of consumption. It's this China and a labour market undergoing change that this film is about. And this is the reality facing Danish companies being established in China if they want to keep ahead. Novo Nordisk employs 500 people in Tianjin, east of Beijing. Vi har sådan set overhovedet ikke nogen forskel på det arbejde, vi tilbyder en medarbejder, en kinesisk medarbejder, i forhold til det arbejde, vi tilbyder en dansk medarbejder. Når vi snakker ergonomi, når vi snakker støj, når vi snakker omgang med kemikalier osv., der er ingen forskel på rammen omkring medarbejderne. Novozymes Asian headquarters is located in Beijing. Da vi startede, da mange firmaer kom til Kina, så var det for at have lav omkostningsproduktion. Men der er en anden bølge nu. Vi er ved en anden fase, hvor det er et strategisk samarbejde med kinesiske virksomheder, udviklingssamarbejder, som vi er vant til at gøre det med europæiske og amerikanske virksomheder. Coloplast has established the first stage of its new production company in Zhuhai, South China. Da vi startede virksomheden op herude i 2007, havde vi store problemer med folk, blandt andet spyttede på gulvet og røg på toiletterne. Når vi tager nye medarbejdere ind i dag, så ser vi aldrig de problemer. The management of all 3 companies has a very firm view of the kind of company culture they want. The general values are openness, commitment, co-determination and innovation. All high priority values on the Danish labour market, but completely contrary to traditional Chinese company culture. Vi har en række værdier, og det som et eksempel er altså at være åben og ærlig. Det er en af vores værdier i firmaet, og det er svært at være åben og ærlig. Det kræver meget af en dansk medarbejder, men også af en kinesisk medarbejder at være åben og ærlig omkring forhold, som man ikke mener er på plads. It's the Chinese culture because the boss is important and bigger. So especially in a Chinese company, if you criticize your boss, maybe you'll get fired. He lose face, and then he will punish you in some way. Den typiske kinesiske ledelsesstil er, at lederen bestemmer alt og har meget højere status end medarbejderne. Og det er vi ikke vant til. Vi vil gerne have medarbejderne til at beslutninger, og vi synes ikke, at lederen er så forfærdelig meget mere end medarbejderne. Vi er mere flad, ligner magtdistance i Danmark, men som har en meget stor magtdistance i Kina. Altså en meget store forskelle. Og det betyder, at der er en dansker som jeg, en overdreven ærefrygt for en leder.
Og den prøver vi selvfølgelig at pille luften ud af. But it's not a good idea, then we don't do it. I'm just giving you the idea, right? Når man snakker mere ledelse og skandinavisk ledelsesmodel, så ved at være ansat her vil man meget hurtigt også finde ud af, at den virksomhedskultur, vi har, er meget dansk og meget skandinavisk. I Novo Nordisk, der har vi, hvad vi kalder Novo Nordisk Way of Management, som bygger på et sæt af værdier og et sæt af fundamentals. Og de er meget danske i deres oprindelse også. Så hele vores ledelsesstil er meget åben, og det her, man kalder magtdistancen, altså mellem medarbejder og leder, er næsten ikke eksisterende. Da jeg startede herude for et par år siden efterhånden, var at fortælle alle medarbejdere, at min dør den var åben, og alle spørgsmål kunne principielt diskuteres. Når jeg gik rundt på min morgentur, så typisk, når jeg sagde godmorgen til folk, jamen, så kiggede de ned i gulvet eller sagde ingenting. We are not familiar with Jesper before, especially for blue collar. I just think general manager is very top of the company, and they are a little afraid of to say hello to him. Hvis jeg går en tur i dag i produktionen og hilser, så vil man altid opleve, at folk svarer tilbage med et godmorgen eller goddag på enten engelsk eller kinesisk. Og i enkelte tilfælde kan man endda se, at folk siger hilser på mig, før jeg hilser på dem. Så det er et helt klart bevis på, at kulturen har ændret sig hen over tid. Det var et chok for mine medarbejdere, den dag jeg kom og valgte at placere mit bord midt i blandt dem. Kommentarerne var, at om det var meningen, at jeg ville blive siddende der, og det var det. Men nu har jeg er helt overbevist om, at de har fuldstændig vendet sig til det, og jeg er fuldstændig overbevist om, at de kan rigtig godt lide det, fordi det betyder jo, at man meget nemt kan snakke sammen. Jeg bliver ikke en mystisk person, og det gælder så det samme for mine ledere, og det betyder lige pludselig, at der kan blive en helt anden dialog mellem medarbejdere og ledelse. Yet it's not always that easy. Even though the boss sits at the table with his employees, it cannot remove all the differences. Most of the time, I think the people tends to sit in their table without you sit with the Danish boss. Yeah, they're kind of afraid, I think. Hvor vi i starten gjorde meget ud af at sige til managerne, at når vi har en diskussion omkring bordet, så er det ekstremt vigtigt, at du tilkendegiver din ærlige mening omkring tingene og siger, hvad du mener. Det er et mål, vi har, og jeg mener også, det er lykkes et stor del hen ad vejen, men der er helt sikkert stadigvæk meget at arbejde med. Det ligger dybt forankret i den kinesiske kultur, at man ikke åbenlyst siger sin chef imod, mens man har kollegaer omkring bordet. Så det er noget, man skal arbejde med igen og igen, og meget ofte også gør folk opmærksom på, at det er ikke en kritik af chefen at have en anden mening eller en anden holdning. Det vi skal frem til, det er at finde den optimale løsning. Like the other companies, Coloplast in South China has many migrant employees, and it's quite normal for more than half of them to leave the company within a year. So Coloplast's aim is to create a pleasant working environment in order to retain them. There are also team-building workshops where employees can come up with ideas for improving the working environment and the routines in their department. Det giver helt klar motivation og arbejdsglæde og endnu en god grund til at forblive i Coloplast. But operating a company based on migrant workers creates a completely different framework for Coloplast. 80-90% af de medarbejdere, som typisk er ansat i industrivirksomheder i Zhuhai, er emigrantmedarbejdere. Og det vil sige, at den her medarbejdergruppe har et meget kortsigtet perspektiv. Vi har set eksempler på, at medarbejdere har skiftet til anden virksomhed, som med et meget, meget ringere arbejdsmiljø, for en ekstra udbetaling på måske 100 RMB om måneden. Absolut første prioritet er pengene. Meget ofte er det ikke medarbejderens egen beslutning. Det kan være noget, som medarbejderen har fået besked på hjemmefra af familien, at du skal tjene så mange penge som muligt, og det er din opgave de næste 3-4 år. Pressure from the family on the one hand and pressure of work on the other. Danish companies insist on committed, innovative employees. Vi holder medarbejderne ansvarlige for
at implementere forbedringer. Vi holder dem ansvarlige for, at de har en mulighed, og de skal forbedre rammen omkring deres arbejde. Og det gør vi så ved at måle dem på antallet af idéer, de implementerer, antallet af forbedringer, løbende forbedringer, de eksekverer i deres daglige arbejde. 所以大家非常喜欢提出这个改进的想法，但是对于这个衡量数字，大家会略微感到有一些压力。解决工作压力的问题，目前我们可能会在一个主要渠道提出来，就是我们每年一度做的这个工作场所的分析。那大家曾经提出来过，在这个工作压力上，大家认为是目前比较关心的一个问题。 Novozymes has been running an innovation project for 18 months. Vi har bedt alle medarbejderne om at komme med forslag til ting, der kunne være forretningsidéer. Og det lærer de meget af, og har også synes har været spændende. Det er så hver tredje medarbejder, tror jeg, PT, der har været på sådan en opgave, som de laver, kan man sige, ved siden af eller ovenpå arbejdet. Det er ikke noget, der bliver givet speciel allokering til. Det er sådan lidt, hvis man har lyst til det her, så er det okay, og så må man finde tiden rundt omkring. When is the deadline about this? Monday. Monday? Yes. Next Monday. Here too, employees feel that the demand for innovation creates additional pressure over and above the day-to-day pressure of work. People will feel a little bit pressure because they have to finish their routine work, but in the same time, they have to do some innovation activity. Yeah, people will feel pressure. Yeah. It's particularly stressful for the slightly older employees who grew up with the traditional Chinese working culture. Yeah, because like our generation, I think people are trained in the school just be, you have to be modest and then you have to respect your superior. Yeah, so you should not really say no if the superiors say you should do that. One of China's leading researchers, psychologist Dr. Zhu Chung, works with people affected by stress at a clinic in Beijing. There's no word for stress in Chinese, but there is a very expressive character, a knife above a heart. According to the doctor, it's only within the past 5 years that attention has been paid to problems of work-related stress in China. 我觉得中国人确实是不太会缓解压力的，因为我们中国人那种教育方式是内敛型的，就有什么东西喜欢忍，忍的东西是比较多的，所以包括这种压力，包括这种难受等等。那么相当于向内来寻求一种解决方法。Back to work, the night shift arrives at Coloplast. They realize that Coloplast, the Danish and Chinese company cultures differ greatly, but that these differences can also be used actively in a new motivation project. Vi har valgt at introducere det, vi kalder for quarterly start. Det går ikke på, hvem der kan producere mest mulige produkter eller reducere scrap. Det går meget på, hvem er en god kollega, hvem optræder i forhold til vores firmaværdier. At medarbejderne kommer op og får et håndtryk og en buket blomster og et gavekort af mig, og får en stående applaus for alle deltagere. Basalt set så handler det om mennesker, og det handler om at få vores medarbejdere til at gøre et godt stykke arbejde. Og det gør man altså ved at behandle dem ordentligt. Det er så simpelt som det. Vi har taget det til os, at arbejdskulturen er væsentligt anderledes i forhold til det danske. Men jeg tror stadigvæk på, at betale en rimelig løn og skabe et godt arbejdsmiljø på den lange bane vil give det bedste resultat, såvel arbejdsmiljømæssigt, men også økonomisk for Coloplast.